I dag er det Saras fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Kan man synge? Vi skal bruge det til en video, som vi laver til i morgen. Så bare spil mere og lad som om, at det var fødselsdag. Så sig et eller andet. Ja. Yeah. Er der noget, du gerne vil sige? Giv min gave. Hov, hov. Sara, vi har kendt dig i rigtig lang tid, og du er en rigtig dejlig pige. Og jeg synes, du er rigtig, rigtig sød. Og pæn. Ja. Okay. Sara? Hvorfor svarer du ikke? Nej. Ja, vi har rigtig mange pinlige minder. Sara, du ligner en hest. Og du rider mod vest. Og når du kommer hjem fra skole, så skal du hjem og bygge stole. Det er du. Det er som at snakke til en sten, det her. Du svarer ikke. For helvede. Det er fordi, du gerne vil lave popcorn til mig. Ja. Men Sara, du skal bare vide, at du er en rigtig sød pige. Og en rigtig god veninde. Også, du er også jeg synes også, du er sød nok. Nå, tak for det. Jeg lagde på. Det var en hyggelig samtale, vi havde i går. Altså nu. Så farvel.